Halløj så alle sammen. I dag er det Stanettet, der skal prøve at spille Slender for første gang. Og det skulle som sagt være skide uhyggeligt. Klokken er sådan cirka 4 om natten, og jeg er alene hjemme sammen med mine venner. Og jeg er ved at skide i bukserne. Kom nu! Slender! Nå, godt. Fuck! Scary. Kom nu. Okay. Så skal jeg bare finde siderne. Vi tager. Okay. Jeg tror, det er dumt, hvis man tager og prøver at skifte rigtig mange gange. Det virker bare nemt at gøre. Hvorfor skal man gå så langsomt? Jeg var også til missionsdag i går. Der var jeg ude at løbe. Eller så var det i forgårs. Der er ikke nogen. Ui, der står 3. Faktisk sjovt. Nej. Nej, fuck. Der er skyer. Der er sorte skyer. Det trækker op til uvejr. Ui, der er min første side. Jeg kan lave en hel bog ud af det her. Help me. Med 2 streger under. Det har lært, det er facit. Så det må være rigtigt. Run! Okay, det er pænt uhyggeligt. Ej, stop dog, mand. Stop det! Okay. En bil. Den er pænt for let. Og jeg er pænt bange lige nu. Slukker også lige lommelygten en lille smule. Skal man jo også gange. Jeg skal lige så. Oj, hvad var det? Fuck. Man, mit ben ryster fuldstændig lige nu. Run! Okay. Løb! Jesus Christ! Fuck! Okay, det går pissegodt. Jeg har fundet en side, og jeg er så tæt på at skide mine bukser lige nu. Og jeg har ikke skiftet tøj med. Så fucking løb! For satan da også, mand. Der er nerver på lige nu. Din klamme store mand, så gør dog! Jeg har fanget en vinkel. Jeg føler mig pænt uheldig lige nu. Så kom ud til. Mand. Hvordan kan folk der holde ud af sådan en stor mand efter sig, mand? For satan, det er uhyggeligt. Så løb dog din røv, dumme idiot. For satan. Okay, det her, det går nok bare pikke dårligt. Hvorfor skal der også lige være sådan en musik? Okay. Don't look. It's like... Hvor skal jeg gå hen?
Jeg er ikke noget værd. Jeg er bare en simpel mand med lommelygt. Og jeg kan ikke finde rundt. Du skal også altid komme for tæt på. Så løber vi lige lidt. Jeg bliver nemlig slet ikke bange. Send et rykker og ryster virkelig meget. Ej, nej. Nu kan bare komme til at gå i ring. Og delen også. Jeg kan slet ikke lade være med at ryste. Gå væk! Silence! He killed me! Sådan der, skal jeg løbe lidt. Den anden vej. Ses, Lander. Ses. Gå nu. Gå. Så. Kunne han ikke bare gå til CrossFit eller et eller andet? Eller motion? Jeg må løbe lidt hurtigere. Der var han. Gå. Shit, Slender er hurtigere end mig. Det var da helt vildt. Kan ikke finde rundt. Ja, så nettet finder kun 2 sider. Det var med sindssygt. Vi ses næste gang. Hej.